Tyrkiet, og nogen kommer fra Irak og Iran, og alle kurder kan mindst to sprog. Det er jo fantastisk, når man er dansker, og, og fra starten kunne et sprog. Kurderne er meget forskellige, men jeg har lagt mærke til, at der er noget, alle kurder har fælles. Det er, at de har meget flot hår og meget flot frisyr. Det er jo altid imponerende. You can spend your entire life in the company of words, not ever finding the right one. Just like a poor fish wrapped up in Hungarian newspapers. For one thing, it is dead. For the next, it doesn't understand Hungarian. Jeg har inviteret min gode ven, Salim Abdali, til at læse et af mine digte på arabisk, før jeg læser den danske original. Velkommen, Salim. Inden jeg starter med at læse digt, fordi jeg fik tilladelse fra næste at sige et par ord til mine kurdiske venner om den undertrykkelse, som I har været gennem, både i Iran, Irak, Tyrkiet, Syrien, andre steder. Vi, som delte landene med jer, det har vi også følt de samme undertrykkelse. Især hvad angår sprog. Fordi tænk, hvis kurdisk har været tilladt, hvor meget spark fra siden og udvikling til det her sprog, det ville have været. Hvor meget arabisk har udviklet sig, og hvor meget vi har udviklet os. Men selvfølgelig nationalisterne, og de tyranner har altid været kortsigtet. Og det er jeg utrolig personligt ked af det, i hvert fald. Men tilbage til Niels og Nisa fi Copenhagen. مرة أخرى وقعت في شباك الحب وهذه المرة بخمسة نساء وأنا في طريقي من شارع نيال إلى ضيعة الأستربو في الباص رقم 40. كيف للمرء تحت هذه الظروف أن يسيطر على قدره؟ الأولى منهن كانت ترتدي معطفا من الفرو والثانية جزمة مطرية حمراء. الأولى تتصفح في صحيفة الشغب إكسترا بلاغ والثانية تقرأ كتابا للفيلسوف هايدغر فيما كانت الشوارع تسبح في المطر. في شارع آما صعدت أميرة اغتسلت بماء المطر، نشطة عصبية المزاج، وعلى الفور همت بها، ولكنها سرعان ما تركت الباص عند محطة البوليس، وحلت محلها حوريتان بحجابين براقين كانتا تتحدثان بنغمة عالية وبالباكستانية طوال الطريق حتى مستشفى البلدية، فيما كان الباص يغلي شعرا. شقيقتان يتحلان بنفس الدرجة من الجمال، فضاع قلبي بهما، وبدأ على الفور يخطط لحياتي القادمة في قرية قرب روالبند الباكستانية، حيث يكبر الأطفال في عطر الكركدية، فيما أمهاتهم البائسات يغنون أغنيات يتفطر لها القلب وقتما يغطي الغسق تلك السهول اللامتناهية. لم تلحظ أيا منهن وجودي، فتلك التي في معطف الفرو أخذت بالبكاء تخفي وجهها وراء قفازيها وهي تترك الباص عند شارع فغيمة، والفتاة التي كانت تقرأ هايدغر أغلقت كتابها على غفلة ونظرت إلي مباشرة وبابتسامة ساخرة وكأنها لمحت للتو غريبا عديم القيمة وفي عز قيافته الساذجة. وعندما تركت كل أخريات الباص تفطر قلبي وللمرة الخامسة. الحياة قاسية. أكملت المحطتين أخريتين قبل أن أستسلم. هكذا ينتهي الأمر بي دائما. تقف وحيدا عند حافة الرصيف تمص على سجارة مثارا ويملأك شيء من الحزن. كفيننا في كوبنهاغن. Nu har jeg igen forelsket mig 5 gange i 5 forskellige kvinder på en tur med bus nummer 40 fra Nielsgade til Østerbro.
Hvordan får man styr på sin tilværelse under de forhold? En af dem var i pels, den anden i røde gummistøvler. Den ene læste Ekstrabladet, den anden Heidegger, og gaderne drev af regnen. Ved Amager Boulevard steg en drivvåd prinsesse ind, euforisk og hissig. Hende faldt jeg pladask for. Men hun sprang ud ved Polititorvet og blev afløst af to dronninger med flammende tørklæder, som talte skængerne sammen på pakistansk hele vejen til kommunehospitalet, mens bussen kogte af poesi. De var søstre og lige smukke, derfor tabte jeg mit hjerte til dem begge to, og planlagde prompte en ny tilværelse i en landsby nær Rawalpindi, hvor børnene voksede op i en duft af hibiskus, mens deres desperate mødre synger hjerteskærende i skumringen over de endeløse pakistanske stepper. Men de så mig ikke, og hende i pels græd bag sin handske, da hun steg ud i Farimagsgade. Pigen, der læste Heidegger, lukkede pludselig sin bog og så direkte på mig med et hånligt smil, som om hun med et fik øje på her hvem som helst i egen lusede person. Og således brast mit hjerte for femte gang, da hun rejste sig og stod af sammen med alle de andre. Så brutal er tilværelsen. Jeg fortsatte to stoppesteder, før jeg gav op. Og sådan ender det altid. Man står alene ved kantstenen og suger på en cigaret. Højstemt og lettere ulykkelig. Det næste digt stod første gang trykt i Ekstrabladet, som jo ikke så tit trykker digte. Men det sker, at de gør det. Digtet hedder Vis mig dine bryster. Når jeg er sulten, tænker jeg på dine bryster, som jeg aldrig fik set. Og på dit russiske blik i forbifarten, mens du passiv og rastløs kigger rundt i lokalet, som en af de tre melankolske søstre hos Tjekov, der hele tiden drikker te, mens de taler om at rejse til Moskva. Åh, lad os danse sammen i nat på en natcafé i Moskva. Så indviklet er tilværelsen efterhånden. Og så spiller du endda piano og bor med udsigt over en kirkegård, hvor vintersolen står og spekulerer hele eftermiddagen mellem gravstederne. Åh, lad os danse sammen i nat på en natcafé i Moskva. Når jeg er sulten, tænker jeg på dine bryster, din russiske mund, det gullige lys i dit køkken, som jeg heller aldrig fik set. Og på dine kyske håndled, når du skærer brød af og langsomt spiser, og imens står og ser ud over kirkegården, og åndsfraværende lytter til en vild symfoni af Rachmaninoff. Åh, lad os danse sammen i nat på en natcafé i Moskva. Men den, der tøver, spilder sin tid. Jeg vil se dine bryster. Tjekov drak champagne på dødslejet, og Rachmaninoff omkom i USA. Det sorte hul venter os alle. Så kom bare, som du går og står. Lad os tage til Moskva. Åh, jeg vil danse med dig i nat på en natcafé i Moskva. Opmuntring. Er det ikke en opløftende tanke, at om nogle få årtier vil også vi og hele denne forfjumrede epoke med de kyniske præsidenter, nedslidte argumenter, kælende studieværter, sløve journalister og hele det kapitalistiske jubelkor være væk for altid. Vi forsvinder, de forsvinder. Jeg forsvinder, du forsvinder. Det hele forsvinder. Hurra! Jamen, jeg synes, det har været en meget spændende dag. Det er jo altid spændende at lytte til god poesi. Det særlige ved det her arrangement, det er jo, at der er kurder fra forskellige byer i Sverige, og så danske kurder, og så danske forfattere, som ikke engang er rigtige kurder, læser op sammen. Det er alt for sjældent, vi gør det, men det er en særlig situation at høre poesi, læse på så mange sprog og udveksle på den måde. Det er altid spændende og interessant.
Ja, det særlige ved kurderne er jo, at alle kurder i en vis forstand lever i eksil, selvom de har hjemme i Iran, Irak, Tyrkiet, eller hvor nu de bor, eller har hjemme i Stockholm, eller hjemme i Danmark. At I lærte dem, sagde noget om det her i dag med sit sidste digt, at vi har jo også en kurdisk population i Danmark, danske kurder, der har levet her i generationer efterhånden. De er danske kurder, ligesom kurderne, der bor i Irak, er irakiske kurder. Det er kurderne skæbne overalt, lige meget hvor de bor, så er de mixet op i en anden kultur. Det er jo en vidunderlig og meget speciel ting.